over hele landet er der gjort klar til at kunne vise VM-turneringens kampe på storskærm. Særligt Danmarks kampe får liv på landets store skærme, men hvis man slet ikke kan få nok af verdensklasse fodbold, så er der rigtig mulighed for at se alle VM-slutrunden 64 kampe i hyggeligt fællesskab med andre. Læs også, sådan er reglerne for at vise VM i fodbold 2018 på store skærm på kortet. Herunder får du overblik over en række af de største arrangementer med fællesvisning på store skærm. Hold musen over prikkerne på kortet for at få flere oplysninger om udvalgte storskærmsarrangementer. Liste over udvalgte arrangementer, Jylland, Aarhus, DR holder VM-fest på Havnepladsen i Aarhus Havnepladsen, Aarhus. Viser alle kampe. Skanderborg, Kulturhuset. Viser Danmarks kampe samt finalen. Vejle, Byparken viser Danmarks kampe. Fredericia, Rådhuspladsen viser 54 kampe fra VM. Axel Torv, Kolding viser Danmarks kampe. Varde, Varde Torv viser Danmark, Peru. Sjælland, København, TV2 i Telia Parken, Østerbro viser Danmark, Peru den 16.06. København, Bremen Teater viser Danmarks kampe. Slagelse, Nytorv viser Danmark, Frankrig D. 26.06 Bornholm, Folkemødets hovedscene viser Danmark, Peru. Fyn, Odense, Arkaden viser Danmarks gruppekampe. Faaborg, Et Helios Teateret. Du kan følge Danmarks kampe på Helios Teatrets biograflade. TV2 på tur i flere byer. Storskærmsvisning af fodboldkampene. Ekstra VM i straffe for tilmeldte holder DBU fodboldens dag med sportsaktiviteter. Roskilde, Skændertorv 15.16. juni. Herning, Herningtorvet 20.21. juni. Horsens, Søndergade 22.23. juni. Odense, Flakhaven 26.27. juni. Esbjerg, Torven. 30. juni, 01. juli. Aalborg, Jomfru Ane Parken 2.3. juli. Helsingør, Torvet 6.7. juli. Køge, Køge Torv 10.11. juli. København, 14.15. juli.